højtidelighed i dag for en tasmansk pilot på Hunde Kirkegård. Piloten døde under 2. verdenskrig og blev begravet på Hunde Kirkegård i 1945. I dag, 60 år senere, så søsteren gravstedet for første gang. Det var ikke en helt almindelig gudstjeneste i Hunde Kirke i dag. Det var så og en prædikant udefra, men det var ikke det eneste specielle. Velkommen alle sammen. Welcome to you, Judy and Henry. 85-årige Judy Lewis er fra en forstad til Hobart på Tasmanien. Thank you for what your brothers did for us. Hendes mor var pilot H.J. Brock. Han har ligget begravet på Hunde Kirkegård siden den 6. juli 1945. Hans fly blev beskudt i februar 1945 ud over Nordsøen. Han og navigatøren sprang ud i deres faldskærme. Navigatøren reddede livet, da han kom i land ved Skotland. Pilot Brock landede i det iskolde vand og døde. 5 måneder senere skyllede han op på den nordjyske vestkyst. Judy Lewis så i dag sin brors gravsted for første gang sammen med sin søn. With the marriage of your person marrying a Hobart girl was, it made it very sort of lovely and warm and nice to feel comfortable feeling that he's here.